Nå, så er vi tilbage igen. Jeg synes godt, at man med lidt god vilje kan kalde anden etape for en bjergetape, fordi at det gik sådan lidt op og ned, og det var ikke så pænt. Der var bjerge og stigninger på, men nu er det blevet sådan rimelig pænt lige. Det er faktisk. Er det ikke rigtigt? Det er meget. Jamen, det er snorlige. Snorlige? Jamen, det er helt rigtigt. Det er godkendt. Det er det altså. Og nu har jeg allieret mig med den her vandrestav. Og det er det jo ikke. Men det er sådan en ledningskasse, kabelkasse, som jeg tænkte her på tredje etape, at vi skulle have, jeg skal have sat op her nedunder, fordi sådan her skal jeg jo ikke hænge og dænge, når det er BO. Nej, tak. Nej, netop. Og det skal se pænt ud, så det tænkte jeg, at der skulle have den her kabelkasse nedunder, så det bliver rigtig pænt. Og så har BO-hjulet, nu ser jeg der lige den her. Sådan. BO, de har jo lavet sådan nogle fine kabelskjulere til heroppe. Sådan nogle pæne nogen her. Og de skal jo også sættes op. Men først skal vi lige have forbundet kablerne, så de er rigtige. Og så skal alle meningen, at alle strømkablerne, dem her, de skal jo gå herinde i midten og så ned. Og så skal den der kabelkasse, som jeg havde fremme før, den skal jo så sættes udenpå, så der er fin orden på det. Og så er der en ting til, og det er, at her, der skal der være en pladespiller, fordi det mangler jo. En pladespiller skal der være lige her. Der er den, og det er en Beogram 3300. Og den er rigtig, rigtig god, fordi den har nemlig, en del af dem har jo kun din 5 stik. Og det vil sige, at man kan ikke sådan kommunikere frem og tilbage med den. Fordi med den her, som har din 8, der kan man nemlig, skal jeg lige tage sådan en her, en fjernbetjening. Fordi når den har din 8, så kan man styre den her pladespiller. Det vil sige, at man kan både sætte den i gang og stoppe den og tage næste nummer eller spole frem og tilbage med selve pladespilleren. Det kan man gøre via fjernbetjeningen, fordi at den ligesom kan kommunikere frem og tilbage med forstærkeren. Så lige den her 3300, den har det. Der er også flere af de andre, der har din 8 stik, men ikke alle. Og den her, den er ret lige den, der hedder 4500, som jo egentlig er med til det system. Men den er rasende dyr, og den er lidt svær at få fat på. Men den her, den er rigtig, rigtig god, den her. Og så kan man også tænde og slukke for den, og køre frem og tilbage og afspille uden på låget. Man behøver ikke at løfte låget, fordi knapperne sidder herude også. Det kan jo være meget rart, hvis man ikke lige har fjernbetjeningen. Og så er der en fordel til med den. Der har jeg nemlig fået fat i en MMC2 pickup. Og det er jo helt klart den bedste af de her forskellige MMC pickupper fra 1 til 5. Der er 2'eren den bedste. Og jeg har fået fat i en, som sagt, og den er i vældig fin stand. Og den er ikke tør i gummiophæng eller noget. Den er virkelig, virkelig god. Så den skal på den her lille fine pladespiller. Og så er vi ved at være her. Så lad os gå i gang med det. Ja, så står jeg her. Jeg er kommet højt til vejrs. Og jeg vil godt mærke, at luften er lidt tyndere heroppe. Men grunden til, at jeg er kommet lidt til vejrs, det er fordi, at jeg vil sætte ledningerne ned i forstærkeren fra båndoptageren. Nej, det er CD-spilleren og båndoptageren her omme bagved. Så, og så har jeg jo den her. Det er den her Bluetooth-modtager. Den skal vi også koble på.
Så lad os gå i gang med det. Det er båndoptageren. Så skal vi se. Det er lidt en balancegang her, men det skal nok lykkes. Der er jo ledningen fra båndoptageren her. Den skal vi så have ned i den, der hedder TP1 Tape 1, som der står der. Så den får vi lige mokket ned i der. Sådan, så skal den ned der. Yes, så sidder den der. Og så gælder det lige om at lægge den her ledning sådan lidt, så den ligesom kommer lidt ned bagved. Godt. Så skal vi have den her ledning fra CD-spilleren. Og den skal jo sjovt nok ned i CD. Og den sidder jo lige her. Den til CD. Så der putter vi den ned i der. Sådan. Og så gælder det også om, at vi lige får lagt den der ledning lidt ned her. Sådan. Så det ikke kan ses udefra, som man siger. Så. Godt. Så er der den her Bluetooth, som vi også skal sætte i. Og den skal så i AUX herovre, AUX, som sidder der. Så den sætter vi i der. Sådan. Og så skal vi også skjule den lidt herop. Der er det jo så sådan, at den her kontakt ned til strømmen, det sidder jo sådan en USB-dims her, så den kan man lige smide ned her, liste den ned igennem. Fordi strømmen, den har vi jo altså nede under. Så kommer den forhåbentlig ud her. Så sådan der. Og så lige få det her skjult lidt sådan. Sådan. Og så sætter vi den her på sidenhen. Når den skal i strømstik. Læg for øvrigt lige mærke til mine elegante strømper. Det var jo sådan nogle, man havde i 90'erne og 80'erne og til, 90'erne. Til langt op på skinnebenet. Ja, det har jeg så ikke, men det er sådan nogle der med syning ovenover. Det er skide irriterende, når man går i sko og sådan noget der, så mærker man den der syning der ovenover. Men det var meget moderne dengang, og jeg har så lykkedes at få fat i sådan nogle tennissokker, tror jeg, man kaldte dem dengang. Og hvorfor beholder du dem så? Jamen, de er jo nye. Det er moderne. The new black. Ja, hallo. De er flotte. Det er, og det er også nogle, man får, når man bliver pensionist og sådan noget der. Ja, så skal man have sådan nogle der i sandalerne. Og det får du så ikke lov til? Nej, men der er også lang tid til. Øj, der er jo en hel menneskealder til. Nå, men jeg tror, at jeg har jo så i mellemtiden også lige lagt de her strømledninger ned igennem, så ikke det ses for meget her. Nå, så skal vi have de her på. De her, som skjuler ledningerne nede bagved. Og dem sætter man lige på. Sådan her. Ja, der er ikke så mange ben i det, selvom man bare på sådan der. Fordi, altså, du kan godt se dem deropfra, ikke? Men du kan ikke se dem, når du står herude fra siden. Og tager vi den her lange. Det er til forstærkeren.
skal også lige på der. Nu skal vi se. Så. Og så stikker den der blåtandsdims ud for ned. Ej ja. Væk med det. Så. Hvad siger I så? Smukt. Kan man se det? Nogle ledninger? Nej, ingenting foran. Nej, vel? Nej. Og så skal vi jo samle det. Godt ned igen. Har du så holdt dig væk, tror du? Så nu sidder den fast deroppe. Og så tager vi... Jeg bliver ved. Sådan der. Væk. Smukt. Flot, ikke? Nå, og så tager man dem her. Og så havde jeg tænkt mig, at de skulle gå hernede i midten. Så pladerspil. Den skal jo stå meget fint herinde i midten. Og der skal så det her kabel, din kabel. Det skal jo så den anden vej. Det skal jo så ned under i kabelkassen, og så skal det op her. Og så skal det sættes ned i fono heromme. Men nu går jeg lige ud og så får savet den der til. Så den er 70 cm. Og så kører vi derfra. Nå, nu skal vi have sat den her på. Nu har jeg savet den til. Så den er de der 70 cm. Og den vil jeg jo så have en nøjagtig i midten af den der. Så jeg tænkte lige, at vi skulle lige måle den her. Hvor meget er den? Og den siger 145,5. Ja, 145,5. Delt med 2, bitte. 145,5 delt med 2. 72,75. Sådan du. Det er husets matematiker. Hvad siger du? 72,75. Vil du være, så tager vi altså den anden her. Hvordan er det? Nu tager vi den her. Den er nemmere end jeg gør. 72,75. Ja. Okay. Den er der. Og så 72,75. Det er der. Yes. Godt. Så tager vi den her, og jeg lader beholde byanden. Og den var der. 72,75. Og så lige et vatterpas på. Og den har vi så der. Godt. Yes. Og så sætter vi en streg der. Så. Så har jeg jo, så jeg lige kan bore her til de her to huller, der sidder i den her. Det er nok med de to huller. Det, ja. Fordi ja, den her betonvæg, den er altså lavet. Jeg ved ikke. Det er ligesom en bunker eller sådan et eller andet, ikke? Altså, ja. Den er meget solid. Det kan vi godt sige, uden at fornærme nogen. Godt. Så skal vi bore nogle huller. Og så skal vi lige sætte den her i. Og den der. I hvert fald ikke ned. Nu må jeg da lige tjekke, om den er i vandet. Ah, men det er så smukt. Den sidder lige i skabet, du. Så. Yes. Skal vi have de her ledninger ind? Så dem lægger vi ind her. Så at de kommer ind der. Og
skal vi jo også lige have den her på. Nå, den skal vi jo så helt op igennem her. Så man skal lige have fundet. Så der. Der har vi den. Så skal den bare hen så langt som muligt her. Så skal vi bare lige have den her dækplade på igen. Så. Smukt. Så sad den der. Puha, det var en hård kamp. Ja. Men nu sidder det der, hvor det skal. Og så skal vi bare lige have rykket det hele ind. Og jamen, så er vi ved at være... Nej, vi mangler én ting. Og ved du, hvad det er? Nej. Der skal nogle højtalere i. Men det skal der jo. For de står jo her. Der står den ene. 8000, Beolab 8000. Og den anden står helt derovre i hjørnet. Men der har vi ledningerne også til dem. Og de skal jo også op igennem der. Så alle højtalerledninger, og jeg ved ikke hvad, er lagt ind nu. Og så skal vi sådan set bare have den her på. Hernede fra. Og så skyder vi den her op igen. Sådan. Det var næsten ikke nogen kamp. Det var en større tørn, fordi det gælder jo om at få alle ledninger og det hele med i første omgang. Men nu sidder de der alle sammen. Også til pladespilleren og højtalerne. De der to enheder og en Bluetooth-enhed. Jamen, så bliver det altså ikke meget bedre. Så nu skal vi lige have rykket det hele på plads og sådan noget, så er vi klar til lige at prøve at teste det. Yes! Nå! Nu er vi ved at være ved vejs ende her. Den står fint her, og det hele passer til med, at det står i midten. Det står i midten af bord, og det står... Ja, det står rigtig pænt nu. Og så er det faktisk bare lige sådan den sidste finish med at få det fint og blankt og sådan noget der, så at man kan være bekendt og tage gæster ind i huset og vise det over for fruen og så videre og så videre. Så det jeg lige har allieret mig med, det er noget sprit. Sprit, det er altid godt. Og noget vinduesglasrens. Så at de her glasflader, vi lige kan puste dem lidt af. Og så noget stålblank hedder det her. Og det er jo til at de her stålflader, rustfrie stålflader, at vi kan få dem blank og fine. Der er gået over til det her mærke, og det er altså, det er rigtig, rigtig godt. Yes! Så tænker jeg, at jeg tror, jeg tager det her stålfrie... Rust. Nej, men det bliver ved. Rustfri stål, det tager vi først. Så jeg tager den her stålblank. Og i stedet for måske lige frem og sprøjte det direkte heroppe på, så tager jeg lige lidt på en på en klud her. Jeg vil lige at vende den her rigtigt. Tror jeg også havde. Ups. Nu kom der noget i hvert fald. Der står sådan noget on og off på den, jeg ved ikke, om du har set det. Sådan der.
Sådan ser det ud. Og så kører man det lige så stille og roligt henad her. Det gør ikke noget, der lige sådan kommer lidt tykt på først. Fordi det polerer man simpelthen væk bagefter. Så den får lige lidt rigeligt her til at begynde med. Det her, det bliver godt. Det tør jeg godt at love. Så. Og så tager vi en fin ny ren en og lige sådan efterpolerer lidt her. Hvordan ser det ud? Jamen det er smukt. Ja, ikke? Man skal nok lige skifte side ret tit, fordi at ja, det er jo sådan lidt fedtet. Hvis man kan sige det sådan. Sådan. Hvordan ser det ud derovre fra? Det er flot. Det gør faktisk, at det er sådan ligesom, at de her småriser og sådan noget, det bliver næsten ligesom udjævne med det her middel. Og jeg tror, det bliver okay. Så. Og derefter, så tænkte jeg at tage lidt med den her. Altså vinduesrensen. Det er utroligt, at den skal lige... Sådan. Og så tager den ned også det her med det. De er jo kommet godt med fedtfingre på her. Både efter flytning og sådan almindelig brug, ikke? Så bliver der altså bare fedtfingre på. Og til og med en lille malerklat her. Så. Jeg kan godt se, at jeg har tavlet på det, ikke også? Ah, men det er jo... Det er mageløst. Sådan. Hvordan ser det ud? Ah, men det er for os ikke flottere nord for Fuglebjerg. Nej, det tror jeg heller ikke. Nå. Jeg er blevet beordret af min kære kone til at rense de her riller for støv og skidt og møg med en svensk smørkniv. Man kan altså også godt få dem i Danmark, men man kan også godt bruge en almindelig smørkniv. Der behøver ikke at være svensk, så vidt jeg ved. Du skal ikke snakke med den. Nej, det er meget godt, man ikke kan snakke med den. Men så skal man så bruge et viskestykke, siger du. Ja, bare noget tynd stof. Ja, okay. Og så lægger man den her kniv ind i. Jeg har lige fået lidt instruktioner i, hvordan man skal gøre det. Og så lige dyb den lidt i lidt sævevand. Ja. Så jeg døber den bare. Det skal ikke være pladervåd. Bare lige sådan lidt fugtigt med. Og så er det jo ellers så bare... Fordi så kommer man nemlig ned i de der revner der. Og man altså se en forskel. Ja, man kan godt se. Der lå altså noget snavs der. Hvor er det godt, du lytter til din kone. Ja, en gang imellem. Indimellem er det jo en sjælden gang. Altså, det er jo også lidt af et arbejde, men okay, det er jo, man overlever jo. Det er jo ikke hver dag, du skal gøre det. Nej, det er det da heldigvis ikke. Så døber jeg lige lidt mere her.
altså godt se forskel. Ja. Det er virkelig flot. Ah, det ser godt ud. Her, der har vi nogle streger, fra da vi skulle sætte det op. Der er også nogle her omme bagved. Hvordan får man lige dem væk, sådan nogle blyantstreger, eller kuglepind, eller hvad man nu har brugt? Det er jo bedst at bruge blyant, så ikke at det sidder alt for permanent fast. Men der findes der faktisk sådan en svamp, den hedder en melaninsvamp. Og den tager sådan nogle pletter der, nu skal vi bare se. Så det man lige gør, det er, at man bare lige gør den en lille smule våd. Lige krammer vand ud af den, for den skal bare sådan være lidt fugtig. Og så tager man simpelthen på den der blyantsplet. Ja, hvor er den væk? Hvor er den? Ja. Og så var der en der også, kan man se en. Ja. Ja. Det var det. Så er den væk. Og se om der var nogen her på den anden side også. Nej, det må jeg få taget. Jo, herover kan man faktisk se, at der er sådan en, det er ikke lige fra det her, men det ved jeg ikke, det er en anden, en rise nærmest. Man kan godt lige fornemme, den er der, ikke? Jo. Prøv lige at se, om vi kan få den væk også. Væk. Væk. Pist væk. Så sådan en melaninsvamp her, den tror jeg faktisk, jeg skal begynde at investere lidt i at sælge, for de er simpelthen blandt så sindssygt gode. Også hvis du har sat streger, for eksempel hvis du skal skære fliser over eller noget andet noget, og du har fået sat en streg, og den vil jeg jo ikke gerne have, når det skal være op på væggen. Så tager man lige sådan en her, en lille smule vand på, og så kan man lige tage stregen væk. Det er så genialt. Og det er det samme, for eksempel hvis man har sat en blyantstreg hernede. Tegner du på min kommode? Yes. Skal du se her? Okay. Tada! Det er så i orden. Og så kan vi tage den der var før også. Nå, men nu vil jeg lige tage nogle sidste billeder her af anlægget, sådan som det kommer til at se ud. Og så vil jeg ellers sige tak for denne gang. Ha' det rigtig godt, til vi ses næste gang. Hej hej!